Kong Hamza. Og en dronning Ingrid. Og så har vi en fe, der hedder Sofia. Og en fe, der hedder Hanna. Og en fe, der hedder Andrea. Og en fe, der hedder Josefine. Og en ond fe, der hedder Amalie. Og så har vi en kongesøn, der hedder Andreas. Og en kok, der hedder Theo. Og en gammel kone, der hedder Så vil vi starte. Der var engang en konge og en dronning, som hver dag sagde: Far, vi havde et barn. Men de fik aldrig noget barn. Så skete det engang, da dronningen var ude at bade, at en frøk kom kravlende og sagde: Dit ønske skal blive opfyldt. Inden året er omme, skal du få en datter. Det skete, som frøen havde sagt. Dronningen fødte en lille pige, der var så smuk, at kongen blev ude af sig selv af glæde og besluttede at holde en stor fest. Han indbød ikke blot slægt og venner, men også de kloge feer, for at de skulle ønske alt godt for barnet. Der var 13 feer i hans rige, men da han kun havde 12 af de guldtallerkener, de skulle spise af, måtte den ene fe blive hjemme. Festen blev fejret med pomp og pragt, og den var til ende skænkede feerne vidunderlige gaver til den lille prinsesse. Den ene gav hende godhed. Jeg giver dig godhed. Den anden gav hende skønhed. Jeg giver dig skønhed. Og den tredje gav hende rigdom. Jeg giver dig rigdom. Og sådan blev de ved, til hun havde fået alt, hvad der var værd at ønske sig i denne verden. Men da de 11 havde udtalt deres ønske, trådte den 13. pludselig ind. Hun ville hævne sig, fordi hun ikke var blevet indbudt, og uden at hilse eller se på nogen, råbte hun med høj røst: Når kongen der bliver 15 år, skal hun stikke sig på en ting og falde død om. Derpå vendte hun sig uden et ord og forlod salen. Alle var forfærdelige, men der trådte den 12. fe frem. Hun havde endnu sit ønske tilbage. Ophæve det onde ønske, det kunne hun ikke. Men hun kunne milde det, og hun sagde derfor: Kongen vil gerne frelse sit barn fra ulykken, og han befalede derfor, at hver eneste te i landet skulle brændes. Prinsessen voksede op, og alle feernes gode ønske blev opfyldt. Så hun var så god, at hun fyldte 15 år, var kongen og dronningen ikke hjemme. Prinsessen var alene tilbage på slottet. Hun gik derfor rundt og så sig om i stuer og sale, og kom til sidst til et gammelt tårn. Hun gik op ad den smalle trappe, og øverst kom hun til en lille dør. I låsen sad en rusten nøgle, og da hun drejede den om, sprang døren op, og hun kom til et lille kammer, hvor der sad en gammel kone og spændt høre på en ting. Hun tog teen og ville også prøve at spinde, men næppe havde hun rørt den, før forbandelsen gik i opfyldelse, og hun stak sig i fingeren. I samme øjeblik, hun mærkede stikket, sank hun op på sin seng, der stod lige ved siden af, og faldt i en dyb søvn. Og denne søvn bredte sig til hele slottet. Kongen og dronningen var netop kommet hjem fra den søvn, da de trådte ind i salen, og hele hoffet faldt i søvn med dem. Kokken, der netop skulle til at stikke kokkedrengen i en lussen, slap ham og faldt i søvn. Ude i landet gik der sammen en smuk tørn rose, for sådan blev prinsessen kaldt. Og mange kongesønner kom ridende og forlangte at trænge. Og forsøgte at trænge igennem hækken ind til slottet. Men det lykkedes dem ikke, for tårnene flettede sig sammen, som var det fingre, og de unge mænd blev hængende i det. De kunne ikke komme fri igen, og de døde nemlig død. Men efter mange års forløb, kom der igen en kongesøn til land og hørte en gammel kone fortælle, at der inde bag tjørnehækken skulle ligge et slot, hvor den dejlige tørne rose havde sovet i 100 år, sammen med kongen og dronningen og hele hoffet. Den gamle vidste også fra sin bedste mor, at der allerede var kommet mange kongesønner, som havde forsøgt at trænge gennem tjørnehækken, men de var blevet hængende i den og havde fået en sørgelig død. Jeg er ikke mange!
smukkesøn og rose, jeg siger. Og hvor meget den gamle kone end forsøgte at få en frætte, så vil jeg slet ikke høre på hende. Nu var de 100 år netop gået på den slotte, sad kongen endnu med hånden hævet for at slå kokkedrengen. Til sidst kom han til tårnet og åbnede døren til den lille kammer, hvor Tone Rose lå og sov. Hun var så dejlig, at han ikke kunne få øjnene frem og måtte bøje sig ned og æge. Men i samme øjeblik, han rørte hende hår, slog hun øjnene op og smilte til ham. Sammen gik de ned ad trappen, og kongen og dronningen og alle hoffolkene vågnede og så på hinanden med store øjne. Så blev kongesønnens bryllup holdt, og det blev fejret med stor pragt, og de levede lykkeligt til deres dages ende. Og du skal have lemme, du har skrevet, du har skrevet.